Efter to verdenskrige inden for det samme århundrede søgte mange mennesker efter måder til at forhindre, at noget så forfærdeligt kunne ske igen. Den franske embedsmand Jean Monnet stillede et forslag, der blev taget op af den daværende franske udenrigsminister Robert Schuman. De gik ud på at samle de to industrier, der blev betragtet som afgørende for krigsførelsen, kul- og stålindustrien. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. I 1951 skrev seks lande, Frankrig, Tyskland, Belgien, Italien, Luxembourg og Holland, under på Paris-traktaten og oprettede dermed det europæiske kul- og stålfællesskab, som blev underlagt det første overnationale organ, den høje myndighed. Men udviklingen stoppede ikke her for Europas ledere. Den 25. marts 1957 underskrev de Rom-traktaten og etablerede EØF, det Europæiske Økonomiske Fællesskab, og Euratom, det Europæiske Atomenergifællesskab. I 1968 foreslog Luxembourgs premierminister Pierre Werner, at man indførte en fælles valuta. Werner-rapporten fra 1970 indeholdt et forslag om en trinvis indførelse af en monetær union inden 10 år. Men et år senere devaluerede USA-dollaren. Derefter opstod oliekrisen, og Werner-planen blev lagt på hylden. I stedet for en monetær union indførte nogle lande i Europa i 1972 den såkaldte valutaslange, som satte begrænsninger for valutakursernes udsving over for både en række europæiske valutaer og dollaren. Valutaslangen eksisterede i 7 år. Det blev en ret turbulent periode, for der blev foretaget mange kursjusteringer, og nogle af landene forlod samarbejdet flere gange for senere indtræde i det igen. I 1979 blev ideen om en økonomisk og monetær union taget op igen. Det europæiske monetære system blev oprettet, og den europæiske valutaenhed, ECU, så dagens lys. ECU'en var dog kun en virtuel valuta og udelukkende en regningsenhed. Medlemslandene i det europæiske monetære system blev enige om at holde kursen på deres valutaer inden for et udsvingsbånd på 2,25% i forhold til en centralkurs. Det var starten på valutakursmekanismen ERM. Medlemslandenes regeringer havde ikke altid lige let ved at holde kursen inden for udsvingsbåndet. Mellem 1979 og 1987 blev der foretaget hele 37 kursjusteringer. I 1986 underskrev medlemslandene den europæiske fællesakt, som blev den første større ændring af Rom-traktaten. Målet med fællesakten var inden udgangen af 1993 at skabe et egentligt indre marked baseret på fri bevægelighed for personer, varer, tjenesteydelser og kapital uden toldmæssige hindringer. I 1988 blev den daværende formand for Europakommissionen Jacques Delors udnævnt til formand for en komité, hvis arbejde senere kom til at udgøre grundlaget for Maastricht-traktaten. Ifølge Delors-rapporten skulle overgangen til økonomisk og monetær union ske i 3 faser. I første fase, der indledtes 1. juli 1990, skulle samarbejdet mellem centralbankerne udvides. Samtidig blev kapitalbevægelser inden for det europæiske fællesskab fuldstændig liberaliseret. Derefter blev traktaten om den europæiske union underskrevet i Maastricht den 7. februar 1992. Her beskrives rammerne for den økonomiske union og de tiltag, der manglede for at den kunne fungere. Ifølge traktaten skulle anden fase indledes i 1994. I denne fase skulle der opnås økonomisk konvergens, og de institutioner og procedurer, der var nødvendige i denne sammenhæng, skulle etableres. Traktaten indeholder de konvergenskriterier, som medlemslandene skulle opfylde, før de kunne indføre den fælles valuta.
Det Europæiske Monetære Institut blev oprettet per 1. januar 1994 og fik hovedsæde i Frankfurt. EMI udførte alt det forberedende arbejde, inden ECB kunne påtage sig ansvaret for pengepolitikken. I maj 1998 mødtes EU's ledere og finansministre i Bruxelles for at tage stilling til, hvilke lande, der havde opnået den fornødne konvergens til at deltage i den monetære union. De udnævnte samtidig ECB's første formand, Willem Duisenberg, og de andre medlemmer af ECB's første direktion. ECB blev grundlagt 1. juni 1998, og EMI blev per samme dato afløst af ECB, der overtog EMI's hovedsæde i Frankfurt. Siden da har ECB og de nationale centralbanker i den europæiske unions medlemslande tilsammen udgjort det europæiske system af centralbanker. Euroen blev en realitet ved midnat den 31. december 1998, hvor omregningskurserne for de valutaer, der indgik i eurosamarbejdet, blev låst uigenkaldeligt fast. Tredje fase begyndte 1. januar 1999. Samme dag indførtes den fælles valuta, og ansvaret for pengepolitikken blev overdraget fra de nationale centralbanker til ECB's styrelsesråd. Tre år senere, den 1. januar 2002, blev de nye sedler og mønter indført. Det blev fejret overalt i euroområdet. Folk stod i kø foran pengeautomaterne for at være blandt de første, der fik fat i de nye sedler. I tre år havde euroen fungeret som officiel valuta for bankerne, virksomhederne og finansmarkederne. Men nu tilhørte den alle.